Hvad siger du, Søren? Altså, hvad kalder med den på geviret? Hvad har du lavet, Søren? Og det er, hvad kalder med dyret? Fordi jeg får mig det ikke. Man kalder med, simpelthen kalder med dyret. Jeg har ikke engang kaldet så meget med en hjort, at den eksploderede. Var det en hjort? Lige op i ansigtet på mig med sådan en lille diller. Hvad har du gjort ved hjorten, Søren? Det der. Ja, nu kæler han. Han kalder med dyret. Du bliver helt grøn. Han kalder med dyret. Det var da grovste grøn, den der, den hjort Se, her. den er helt vild nu. Den er helt vild nu. Hvad laver du? Hvad laver du med det? Men du skal ikke ødelægge hjorten. Søren, hvad har du lavet med dyret? Jeg kalder med den. Jeg kalder med dyret. Prøv at se, hvor crazy Hvor har du fundet en hjort? Den stod lige op på det træ der. Der stod en hjort. Det er det eneste, der vil kæle med mig. Så er jeg nødt til at tage, hvad jeg kan få. Wow.